Der er lidt mere tid til os. Ja, der er rigtig plads. Er det torsdag? Ja, sådan lidt. Ja, det er meget fint. Jeg bliver brugt lidt i bagen. Nå. Det er små ting, men det er i hvert fald lidt i i alt det her frivillige arbejde, også på vores ældreborgerlæger. Det er vi efterhånden. Vi ser også alle de aktiviteter, som vi har været med på, så gør vi plus 50. Ja. Ældsted. Det er jo ingen anden. Jo, jo. Men da vi var 30 år, der havde vi altid set det. Nej, det er lige ved. Den her frivillige kultur, som man havde for 30-40 år siden, den er ikke så meget. Ramløse eller Hillerød eller Frederiksborg, men når grundene koster væsentligt mindre, så har vi et håb for, at vi kan få nogle flere til at flytte op. Og det handler simpelthen om, hvordan vi kan overleve. Hvad siger du? Jamen altså, vi har jo haft, altså faktisk sidder der en mere lokal mægler end mig herovre, og de har jo, altså de har jo haft, altså de har jo et spørgsmål i den lokale område, det ved jeg mere, som jeg har. Ja, det er det. Så nogen kan komme væk fra de store huse. Ja. Bare det ikke bliver for voldsomt, for så er det jo ikke derfor, man er som jeg havde gået til gymnastik, og jeg havde ikke gået lige rundt omkring alle sammen. Jo, det er jo ikke, at vi har været i en række, og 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 vi har været i en